Det skal altså være sådan nogle rigtig modne ærehøns, ikke? Ikke sådan noget som det der lort, de ser her, vel? Det skal være sådan nogle, altså, godt med kød på brystet og gode lår, ikke? Nå, de bliver så farceret med ristede mandler og friske krydderurter, og så ind i ovnen, indtil de er sådan helt sådan saftige spændt, ikke? Og så min egen rosmarinsauce, mand, og æder med Mikkel Øjetør. Helt til det bord, mand. Det er sgu da rigtigt. Hold ind. Du kan bare kigge i Danmarks historie, mand. Simon spiser og æder med min store mand. Ja, det var han æder med. Han var sgu en rigtig kapitalist. Jeg kan huske en gang, han sendte en flyver til Kina, du. Bare fordi, at der var nogle svampe, jeg ikke kunne få i hjælpen. På grund af hvad? Han udnyttede folk til sine helt egne men du aner ikke en skid, vel? Ja, de penge, han var magtmisbrug. Kan du ikke huske det? Hold da, hvad hedder det? Connys søster har sgu da kendt hende der, Janni der. Ja, det er rigtigt. De arbejdede sammen i Føtex. Kan du ikke lige se det? Hold kæft, Kaj. Jeg vil edderhøvlen godt se dig lave mad. Jeg har ikke lavet mad siden Simon døde, og det kommer jeg heller aldrig til. Og vi skulle glemme det der Tone Rosini, eller hvad? Fænt, du kendt. De henter det ikke på bajer. Kan du sgu da selv gøre, Kaj? Nej, hold nu op, Conny. Jeg kan sgu da godt hente de øl der. Helt ærligt, mand. Du hopper og springer om hele tiden. Hvad helvede blander jeg i det for? Conny, slap nu af, mand. Det er de gør Når du begynder at gå i skole, skal du da ikke bestemme, hvad Stig skal gøre hele tiden. Det gør jeg da heller ikke. Det er der med ikke mig, der bestemmer, hvad Stig han skal gøre. Det er da ligegyldigt, Conny. Ja, det er og nu kæft, Conny. Det betyder sgu da ikke skider, jeg henter øl. Og jeg betaler kontant. Ja, det. Skål, ikke? Skål og vis. Skål med. Okay. Hej. Hvad så? Du er Jens. Kaptajnen er på vej. Der kom Lukke, Leila. Så mød hævet. Så du? Ved du hvad, jeg smutter sgu også. Men jeg har lige fået min bajer, ikke? Ja, kom nu. Kaptajnen, han er på vej. Kom, Kaj, vi kører. Jeg bestemmer kraftedeme selv, hvornår jeg vil drikke øl. Kom nu, du kender kaptajnen. Jeg skal kraftedeme nok selv bestemme, hvornår jeg har drukket min øl. Fanden, Kaj, mand. Jeg ved da godt, du ikke må sidde og drikke bajer i arbejdstiden. Fint nok, du. Jeg trækker dig for en dag. Du skal da ikke trække mig for en hel dag, når jeg er her 10 minutter før Så jeg drikker fyreaften. bajer i arbejdstiden.
Du kan drikke alle de barer, du vil efter kl. 4, men du skal ikke drikke i arbejdstiden. Du beder selv om det. Har jeg måske bedt om at være sammen med sådan en som dig, din lille Jeg skolelærer? gider slet ikke at diskutere med dig, mand. Nå, hvad fanden står du så her for? Man går dog hjem. Jeg har arbejdet i 25 år, Ja, mand. du bliver trukket for en dag. Jeg har sejlet jorden rundt 2 gange. Jeg har kraftet med knokle mere, end du nogensinde kommer til i hele dit liv, mand. Jeg er en skolelærer. Bare vent. Ja, hallo. Jeg skulle have fat i en Kim Hansen. Det kender jeg ikke noget til. Jeg havde en aftale med ham her klokken 11. Det kender jeg ikke noget til, sagde jeg. Mor, kom. Vi læser af. Kom, Jonas. Undskyld, Kim Hansen. Er det dig? Ja. Det er mig, der er Liv. Vi talte sammen i morges i telefonen. I morgen. Det er så i morgen. Du kommer i morgen. Du er her i morgen. Nej. Vi aftalte faktisk i dag kl. 12. Kim Hansen. Kim Hansen. Skal vi... det er så i dag. Så det kommer i jer nu, kan man sige. Kom, Jonas. Ja, op! Så var det jo her. Sådan ser det altså ud. Jeg kan hurtigt flytte de ting væk, som skal flyttes for evigt. Men jeg har skiftet... Nej, jeg har ikke... selvfølgelig. Det er først begyndt på. Det er så noget andet nu. Og så har det taget lidt længere tid. Så men det jeg vil sige er, at jeg så... kan jeg lige se... Ali Dogan. Liv Bækman Larsen. Dag. Jeg er lige flyttet fra min mand. Så nu mangler jeg et sted, hvor jeg kan bo sammen med min søn. Vi kan prøve et krisecenter, hvor vi kan hjælpe Nej, dem. jeg skal ikke på noget krisecenter. Jeg har et arbejde. Jeg skal bare have et sted, hvor jeg kan bo sammen med min søn. Pas lige på, mand. God mand. Skide mand. Jeg skal i hvert fald have 400. Jeg vil give 200. Jeg vil give... Prøv lige at vente lidt. Hvor meget er der i den her? Pas lige på, mand. Det er god mand. 5 kilo i den her. Skide mand. Og hvor mange liter er der i den her? Ja. Så er der 15 liter maling der, ikke? Du kan få 200. De er lige store, og der var 5 i den ene og 10 i den anden. 200. Giv ikke diskutere. Hej, far! 200. Ved du, hvad det er værd? Stig, vil du købe det? Ja, det skal du fandme. Giv ham for 400.
Har du 4 kroner? Jeg skal have 200 for det. Du kan bare lade være at købe det. Har du 4 spand mere, hvis du skal have med? Det er toilet. Hør nu, hvad jeg siger. Sæt den der pose ned. Slap nu af. Ja, jeg slapper af. Jeg vil ikke have... Kom. Han må godt lide det der, ikke? Hvis det sker én gang, ikke? Så bliver det ved. Skal også smække hende en? Man har ikke ret til at give nogen på kassen nogensinde. Hvad skal du nu? Hey, Kaj! Kaj! For Med så er jeg social, mand. det stikker du af igen. Jeg får arbejde med ham lidt. Ses, Connie. Jeg kommer forbi i aften og ender de 200. Nu er det fandme nok. Det er dyrt. Er det ikke? Nej, ikke for en fodbold. Der er det faktisk ikke så dyrt. Man kan få nogle, der er rigtig dyre. Men så er kan man heller ikke tage dem med ud i alt muligt vejr. Var det sådan en, du havde ønsket? Hej! Hvad fanden er det, du laver? Du er ikke engang blomsterne. Så, gamle. Det er sådan nogle amatører, man sender ud efterhånden. Hvis kommunen ikke slår den. Nej, hvad? Jamen, for Stop, sagde jeg. Jeg ringer til kommunen. Det kan jeg holde for. Jeg skal komme efter jer. Jeg finder mig ikke i det. Hej! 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 Her, Jonas. Din frokost er i din madkasse i køleskabet, ikke? Og der er mælk og juice til, hvis du bliver tørstig. Jeg kommer igen om 5 timer, ikke også? Skal du se. 1, 2, 3, 4, 5. Når den store viser står på 12, og den lille viser står på 2, så kommer jeg hjem, ikke? Nummeret til mit arbejde ligger der, Jonas. Og hvis du mangler noget, så spørg du bare Kim, ikke? Ja, jeg kan godt finde ud af det. Det er godt, du er sådan en stor dreng. Kan du have en god dag? Farvel. Hej, Jonas. Kom der på, mand. Kom der ind. Kræfter min prøve ved mig. Stig, kom lige herover. Kaj, jeg har lige fået en regning nede fra Nattenborg på over 2.000 kroner. Hvad har I tænkt at gøre ved det? Hvis jeg var dig, så ville jeg sgu ikke betale. Men jeg er så træt af jer to efterhånden, og jeg er specielt træt af altid at skulle diskutere med dig, Kaj. Nu går I to ned til Nandrup, og så giver jeg min undskyldning. Og så trækker jeg de 2.000 for jeres løn. Vi er der. Ej, det er sgu da ham, der skal give os en undskyldning. Ja, det er fandme rigtigt, man. Jeg var vildt kort. Prøv nu at høre her. Det er helt enkelt. Enten så kører I ned og giver manden en undskyldning, eller også så kan I betragte jer selv som bortvist fra Miljøpatruljen.
Det kan jeg da sgu da ikke, mand. Hvad fanden må vi skal leve af? Det er da ikke mit problem. Man kan sgu da ikke blive fyret fra et aktiveringsprojekt. Hør nu her, sømand. Det er helt enkelt. Enten så er det op på cyklen og ned og give den undskyldning, eller også så er det ud af vagten. Frem. Hvad står jeg glor for? Du er i gang, mand. Hold kæft, Kaj. Vi skulle sgu have til rigtig arbejde, du. Nå, mand. Jeg tror, der er nogen, der gider ansætte sådan en som dig. Det ved jeg sgu godt. Det er ikke det, jeg mener, du. Vi skal momsregistreres, ikke? Så laver vi sgu et cateringfirma, du. Og ved du hvad, Kaj? For fanden, ja. Nu skal du sgu høre. Der må du fandme tro mig, når jeg siger det, du. Jeg kender en ude på Grøntorvet, ikke? En fyr, der arbejder derude. Og han siger, at der er daggammel frugt og grønt, ikke? Som bare ligger. Tomater og peber, du ved, hele det der, ikke? Det bliver smidt ud, ikke? Det kan vi få, du. For nader, ikke? For fanden, Kaj, mand. Kan du se det for dig? Jeg laver ikke mad mere, mand. Det er slut. Jeg er færdig med det. Jeg har fandme ikke råd til, at de trækker min bistand, du. Ja, Connie, hun går fuldstændig bananas, mand. Hun stjerner helt ud, Kaj. Hej. Jeg kan ikke komme ind. Min hej var ud, og nu er døren smækket. Men er der ikke nogen deroppe? Kim, men han gider ikke lukke op. Hvor er din mor henne? Hun er på arbejde. Ved du, hvornår hun kommer tilbage? Ja, og den store viser er på 12, og den lille er på 2. Så må du sidde der, indtil din mor kommer, ikke?
Ja, hej, det er Liv. Ja, det er længe siden, ja. Ved du hvad, jeg tænkte på, om du kender en, jeg kan få til at passe Jonas. Nej. Okay, men... Ha' det godt, ikke? Hej, hej. Ja, det er en dejlig dreng, Jonas. Det kan jeg se lige med det samme, så når jeg kan se, det er en dejlig dreng. Ja, det er han. Han er dejlig. Og det vil jeg også sige til dig, Liv. Du er en dejlig... det er en dejlig måde, du tager ham på. Faktisk. Og det er vigtigt. Det er jo vigtigt. Og der skal du bare passe på, der er nogle typer herude, som er lidt... de kan godt... Og en pige som dig, altså det jeg vil frem til er... Også Jonas, altså hold lige et øje. Tak, Kim. Det skal jeg nok. Ja! Jeg skulle lige skaffe os 500 kroner. Ja. Ja, hende den nye, du ved, det med unge. Det er ikke, hun skal have flyttet nogle møbler ud fra et eller andet hus, ikke? Hvad snakker du om? Og hvorfor tror du, hun vil have os to til at hjælpe sig? Hvad fanden gør det? Vi får en plov for det. Det er sgu da, fordi hun er bange for at få nogen på bæret, ikke? Du så jo selv, da hun flyttede ind, ikke? Og hvad så? Hvad fanden er det med os at gøre? Ja, jeg skal sgu ikke ud og slås. Nej. Vi tager sgu da bare bo med. 0. Jamen hvad fanden, Kaj? Det er 500 kroner. Så er der 40 for diesel. Så er der en... Så er der de 200, skylder mig. Fy for satan, det har jeg sgu da helt glemt. Stig for helvede. Ja, men jeg flytter lige. Nu flytter jeg lige. Kan du lige give en hånd med på? Jeg skulle gerne sætte til at være flyttemand. Jeg er chauffør. Hvis du stiller det der, så er det... Tror du have det sidste her? Hvis du bare stiller den her, så er det fint. Nej, det klarede vi jo ret hurtigt, faktisk. Værsgo. Nej, fordi lige nu er jeg lige i gang med... Prøv at se den her. Nå, men skål og tak for hjælpen. Skål. Skål. Om så... Kunne jeg få en af jer til at se efter Jonas bare i morgen? Altså, nu er der ikke nogen af os to, der ligefrem er pædagoger, vel? Jamen, jeg skal nok betale, selvfølgelig. Altså. Jo, men det kan vi sagtens finde ud af. Overhovedet ikke spørgsmål om penge. Det er der ikke noget problem i. Ved I det? Ja, klart. No problems, altså. Det er virkelig sødt af jer. Og vi skal jo ikke tænke på. Ingen problem. Kom så, Jonas. Skyd. Af for søren da. Ej, Jonas, nu må du stoppe. Jeg kan ikke mere nu. Så Kaj, nu må du skulle tage over, du. Ej, sindssygt, mand. Det er sgu da ikke mig, der vil passe børn, vel? Kom nu. Ej, men... Ej, men jeg... Er du ved at blive gammel, Stig? Ej, men okay. Nå. Så tager vi en stille kamp. Okay, vi skyder til hinanden. Au, for satan. Kom nu. Stig. Kom ind.
Sover han? Ja. Jeg tænkte, om du havde lyst til et lille glas vin. Ellers tak. Ikke i aften. Jeg er sådan lidt småtræt. Lidt småtræt, ja. Jeg har ellers knappet op. Du behøver jo ikke at drikke noget. Det er mere bare at sige skål. Ja, okay. Ja, Søren Kierkegaard. Nej, jeg mener, det er ham, jeg skriver om som speciale nu. Det er der jo mange, der har gjort før mig også. Altså, hvis man tager... Michael, ikke? Strunge. Altså, har jeg faktisk et manuskript liggende. Altså... Om Kierkegaard? Nej. Nej. Der findes en Olesen Larsen har præsteret en bestemt læsning af Kierkegaard, som demonstrerer en modernitet, som er fuldstændig frapperende for sin tid. Og også, og ikke mindst, altså der er det, at liv... Kim, hvad er det her? Hvad? Ja, det er vi lige hygger lidt og siger velkommen. Okay. Jeg synes, det fungerer meget fint. Meget, meget fint. Og jeg er rigtig glad for, at du er flyttet ind. Skål og velkommen, Liv. Godt. Tak. Kom så, Danmark! Kom så, Danmark! Kom nu, Jonas! Ej, der står vi. Så for satan, det er en bytter, den her. Jeg er bare målmanden. Peter Laudrup. Du er Peter Laudrup. Peter Laudrup. Og en mestertakling. Bare fortsæt. Der må være noget, dommer. Der er straffe herovre. Straffe, det var helt rent. Ej, Kaj, jeg Hold op, din tøsdreng. Han tabte. Han tager benene hernede, jo. Gjorde du? Nej. Nej, han gjorde det. Du hører til, siger han også. Har du holdt fest? Det kan man godt sige. Er det fordi, du havde fødselsdag, at du holdt fest? Kom, sæt dig her. Så vil han klatre i træer, ikke? Så før vi havde set os om, så var han helt oppe i toppen. Og han er frisk, du. Der er sgu ikke en mugger, ikke? Nå. Vil du skrive det? Nej, men du har allerede stået 900 kroner. Har du ikke fået din bistandhjælp? Nej, men de har lavet en eller anden fejl eller noget. Jeg ringer til dem. Okay. Er det godt, Eddie? Lige måde. Ved du, hvad der er den grimmeste bil, der nogensinde er lavet? Kender du Suzuki Wagon? Den lille der. Så pissegrim. Er det den lille? Det skulle være forbudt at lave sådan en grim bil. Nej. Mercedes. Det er bil, du. Jeg har fundet ud af, at jeg vil købe Mercedes. Jeg kører ned til Tyskland, ikke? Jeg køber den i Tyskland. Så køber du den dernede. Så skal du købe den... skal købe den syd for Frankfurt, ikke? Der bruger de ikke salt på vejen. Hvad snakker du om? Jamen, jeg snakker om en Mercedes, ikke? En gammel Mercedes, der har kørt den 250.000 kilometer, ikke? Det er ingenting for Mercedes. Den er næsten som ny, ikke? Stig, hvor helvede, man fanden får du råd til en Jamen, Mercedes? For helvede, det er sgu... Det er da historien ligegyldig lige nu, ikke? Nå. Så køber du den for en 3.000 D-mark. Hør nu efter, Kaj. Det giver jo ikke nogen mening, Stig. Du har ikke råd til et HT-kort, mand. Så snakker du om at købe en bil, mand. Jamen, for fanden, Conny svor har i, men han har gjort det samme. Det er sgu da ikke en idé, jeg får ud af den blå luft, for Jamen, han har vel haft nogle penge, ja, så... for fanden, det er standarden dernede. Stig, du drømmer. Standarden dernede, ikke? Det er aircondition og lædersæder, ikke? Hvad fanden sker der, Kaj?
Hvad fanden sker der, Kaj? Det er ikke lige mine billeder. Hvad for nogle er det, Anne? Skal jeg ringe efter en ambulance? Nej, det går over lidt. For helvede, Kaj. Lars, det er Stig og Kaj. De søger efter Jonas en gang med. Nå, ja, det behøver de da ikke. Han kan da komme i børnehave. Ja. Vil du ikke gerne i børnehave? Jo. Lars. Nu skal se, jeg har købt noget til dig. Værsgo. Du skal bare sige til, hvis der er noget. Det er fint. Kommer du, Liv? Jonas pakker sin gave op nu. Vi ses. Ej, Jonas.
Her dufter godt. Ja. Det er så Kajs Corner. Det minder jo meget om hinanden alt sammen herude, ikke? Så det... Det ser lækkert ud. Virkelig. Nej. Kan du gætte, hvor du skal sidde, Jonas? Jeg skal sidde der, fordi der står Jonas. Nå, ja, det skal du nemlig. Lars kendte så en, der havde arbejdet i restauranten, og derigennem fik jeg så job. Det var godt nok ikke lige, hvad jeg havde tænkt mig, men nu kan jeg i det mindste forsørge mig og Jonas. Så skal vi bare have et sted at bo, så skal det nok gå. Jeg skulle da ikke blive boende ret længe hos ham Tossen derovre. Kender du ikke nogen andre, I kan bo hos? Jo, det er bare lidt svært, for alle mine venner bor i Aarhus. Jeg mener, alle mine gamle venner bor i Aarhus. I må sgu ikke bo herude. Det er jordens røvhul, Liv. Vi skal da finde noget ordentligt. Må vi have is? Du skal da ikke have is. Du skal da med mig på en skattejagt. Er det en rigtig skat? Ja, selvfølgelig. Må du ikke med? Er der en tøsdreng? Nej. Der skal vi da heller ikke have piger med. Smut så laver jeg kaffe imens. Tag lige dit tøj med. Der er mørkt og koldt der, hvor vi skal hen. Og Liv, du kan jo lige kigge lidt på det her, mens vi er væk. Hvad er det? Det er bare nogle gamle billeder, jeg synes, du skal se. Okay. Kom så, Simon. Så er vi reddet. Jonas. Jonas? Gør det også. Så må du prøve at tænde væk. Det må være dig. Det må være til dig. Jonas. En cykel. Hallo. Det er en cykel. Se, det var en ny cykel. Hold du heldig, var Jonas. Så skal vi have is. Det er jo virkelig sødt af dig at give ham en ny cykel. Den der hjemme er blevet alt for lille til ham. Er det ikke rigtigt, Jonas? Den der hjemme er blevet alt for lille til ham. Tager du kaffe? Så er der is. Liv, Mælk. Jeg glemte mig. Vi har også taget chokolade med, ikke, Jonas? Hvor fanden er den? Jonas, har du taget chokolade? det kan da være lige meget. Fanden har jeg gjort? Liv. Mor, hvor skal du hen? Liv. Altså, det var jo ikke meningen. Hvad fanden ville du da ikke komme med og fedte dig ind hos min søn, når du ved, at du har vidst det hele tiden, og du har ikke sagt en skid? Jeg har jo lige sagt det, ikke? Du har ikke sagt en skid, har du ikke? Du kommer her og stikker en gammel kasse med nogle breve i hånden på mig. Men det kan jo være lige meget, ikke? Altså, nu ved du det. Du kan ikke engang se mig i øjnene, når du skal fortælle mig, at du er min far. Du har ikke givet en lyd for dig i 19 år. Hvordan tror du, jeg har det?
Jeg kunne ikke have et barn for helvede. Du vidste, jeg stod alene som 14 år med min mors begravelse, og ikke engang der kunne du være der. Jeg kan ikke være far for nogen, så fat det dog. Ej, det kan du fandme ikke. Kom, Jonas. Jamen, mor. Min cykel! Jonas, jeg kommer lige om lidt. For min skyld kan du drikke dig ihjel. Jeg er skide ligeglad, bare du holder dig langt væk fra os. Det er fint, hvis du synes. Du har aldrig fattet en skid, du har ikke. Du er så pissekold i røven. Det er sgu da dig selv, der vil have det sådan, ikke? Det er da dit eget valg. Sagde hun ikke noget? Sagde hun ikke, hvorfor at vi ikke skulle passe ham? Altså, Kaj, for fanden, jeg har 200 kroner tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, altså. Og Connie er på nakken af mig, og Bo, han var ved at pamme mig ned i går. Hold nu kæft, Stig. Altså, Kaj, vi bliver sgu da nødt til at gå ned og give ham den gamle undskyldning. Du er kraftedeme så dum, mand. Har du overhovedet ingen stolthed? Du gør bare, hvad de siger, ikke? Hvis de siger løb, så løber det. Hvis de siger stå, så står det. Hvis de siger sit, så sætter der kraftedeme. Du er kraftedeme så dum, Stig. Kaj. Jo, mand, men du er ikke noget menneske. Du er en hund. Hvor? Kaj. Skrig med dig, din idiot. Må vi bede om kande kaffe, tak? Mor! Jonas, 2 sekunder. En hvidvin, 2 danskere og en kande kaffe. Lars har altså lige ringet igen. Tak for det. Mor! Jonas, 2 sekunder. Det tager ikke så lang tid, så får jeg det. Undskyld mig et øjeblik. Kom, Jonas. Undskyld, kunne vi bede om den kande kaffe? Ja. Man skal finde sig i. Hold op, Jonas! Jonas, lad nu være! Jeg gider ikke det der! Jeg vil ikke bo her. Jeg vil hjemme hos far. Ikke lige nu, Kim. Nej, det er klart. Jeg vil bare høre, om du vil have et glas vin. Kim, jeg sagde ikke lige nu. Ja, det forstår jeg godt. Der er lige noget, du skal se, hvis du lige vil være så sød. Kim, jamen det vil jeg ikke. Nej, det er helt klart. Hvis du lige... Jamen, det gør jeg altså ikke. Gå det nu forstår jeg ud, godt. Kim. Du skal bare lige komme med. Kim, lad så være. Jamen, det forstår jeg. Du skal bare lige... Hvis du lige... Kunne du tænke dig at... prøv at sætte dig ned. Hvad er det, du vil? Jeg har noget, du skal se. Prøv at sætte dig... Nej, Kim. Jo, prøv lige at sætte dig ned, ikke? Så har jeg nemlig noget til dig her. Det er en gave til dig. Nej, det skal jeg ikke. Men den er til dig. Ja. Vil du lige... prøv at se, den passer meget godt på dine fingre. Det er fordi, Liv, det er dig, der er henne. Ja, Kim. Prøv at høre her. Når jeg er færdig med mit speciale, så kan vi gifte os. Jeg elsker dig. Kim, vi skal ikke giftes. Jeg elsker dig. Ja, men vi skal ikke giftes. Jeg elsker dig. Jeg hører godt. Nu, mor. Jeg kan godt høre, hvad du siger. Værsgo. Nej, du kan ikke lide mig. Undskyld.
Det må du også undskylde, så. Det er også helt forkert. Nej. Skidegod til. Tak. Jeg fik den inde i byen på udsalg. Lækkert stof. Ja, det er rigtig skønt. Ligner en luder, jeg knippede en gang i Spanien. Hvorfor kan du aldrig sige noget pænt til folk, hva'? Nå, men jeg kan huske, at hun gav mig fladlus. Skade man ikke sidde der og hælde dit bræk ud over mig. Luk røven, Kaj. Jeg prøvede at sætte hende, som om hun var jomfru. Skal ikke tage dig. Med fladlus. Nej! Med energi på den støder. Der har vi den lille hund, der har været oppe og lov lidt fra kaptajnen. Hej, skat. Ja, god lille hund. Ja, så pisseprovokerende. Wow. Nu har du kraftedeme op, Karl, gør. Hvorfor skriver du ikke bare helvede til med de der dårlige vips, var? Åh, kæft, man. I skulle da bare en samling hunde hele bundet, mand. Sådan en pissepikke, en gæser. Hvad sagde du? Fis af med dig, Kaj. Der er ikke nogen her, der gider at sidde og snakke med dig. Luk, mand. Du er en stor, tomhjernet, veldresseret pudelhund. Hvad fanden laver du på? Hvor stopper du, Kaj? Det er kraftedeme for meget, det her. Du kan da bare komme an, din åndssvage store kraft. Nej, Stig, man. Gør noget, ikke? Det der. Så færdig. Kraftedeme op, Kaj. Slap den at være, ikke? Træd om bang, din store... For satan! Kom nok for, mand! Lad mig være, mand! Jeg er cyklen. Stig, kom nu. Kom op, Kaj. Så, skru af helvede til. Kan jeg hjælpe dig med noget? Det er sag, mand. Hvad er det, Jonas? Hej, kan du ikke ringe senere? Vi er på vej hjem. Jeg vil også tage min far. Vent lidt. Nej, du skal ikke komme. Det går bare ikke. Jeg ringer til dig senere, okay? Jeg vil også snakke med min far. Vi ringer til ham senere. Hvor er min mor? Kan du ikke få ham til at styre sig lidt derinde? Han har spillet sådan der siden klokken 8 i morges. Kim! Kim, for satan. Moren er herinde på toilettet. Koordinering er Kim, ikke mindst, for fanden. må man henføre sigtesystemernes hvorvidt det var tilfældigt, at vi udvekslede blikke efter sætningen, tvivler jeg på. Og så er hun lyshåret, så det basker, tvivler jeg på. Dertil har der været for mange af disse hændelser, tilfældigheder. Og færdighed og ærlighed sætter jeg pris på. Så går du væk! Gå væk! Få hende væk! Kom væk! Få hende væk, bror! Få hende væk! Kom væk! Kom væk! Få hende væk! Få hende væk! Skal vi begynde forfra? Skal vi gøre det helt forfra? Ej, for... Skal nu? Kim, nej! Når det kommer så vidt, at en anden person kan gøre sig til herre over søvnen, den fysiske og den psykiske side af selve delen, så er vi
kommet til et sted, hvor det kan blive et spørgsmål om det koordinerede bedrags enkelte koordinater, som fraskriver sig generationer tilbage. Det betragtes, når andre gør sig til herre over såvel den fysiske som den psykiske del af søvnen. Ja, hej. Er det ærlighed? Er det retfærdighed? Det hele er gået i lort. Kim går fuldstændig amok. Kan du ikke nok komme og hente os? Jeg ved simpelthen ikke, hvad jeg skal gøre. Er det ærlighed? Er det retfærdighed? Er det ærlighed? Er det retfærdighed? Tarzan, du har ikke en øl, vel? Kan du tro, ja. Værsgo. Du har ikke nogen penge, jeg kan låne, ikke? Ved du hvad, Kaj? Jeg er helt flad. Fuldstændig. Er han glad for at komme hjem til sin værelse? Ja, han har savnet det helt vildt. Altså godt at have hjemme igen. Er du glad for at være hjemme? Jo, jeg er bare lidt træt. Er du det? Jeg tror, du trænger til noget ferie, du. Hvad med, om vi kører til Sydfrankrig? Vi pakker bilen, og så tager vi bare afsted. Det vil også være meget godt for Jonas. Ja. Mm. Jeg vil kraftedeme vide, hvem det er! For fanden, Lars, der er ikke nogen andre. Kan du ikke bare slappe af? Du skal ikke fortælle mig, at jeg skal slappe af, vel? Og du skal slet ikke ydmyge mig for næsen af min... Det er noget! Det er noget! Det ved jeg, det er for helvede! Satan! Lars, hold op! Og i Hitler fik Marita, så derfor slog han Frankrig snarle husets lille tag.
Så derfor råbte Søren højt, kom ind. I slæb for torden og regn og vind. Ja. Ja, for helvede. Hvad vil du? Jeg ligger på hospitalet på Bispebjerg, og du bliver nødt til at hente Jonas. Nå. Jeg har ikke andre, jeg kan ringe til jer.
Hvem søger de? Liv Bækman Larsen. Hvem er de? Kai Bækman Larsen. Er de drengens far? Jeg er hans... Jeg er hendes... Altså, hun har for helvede selv ringet efter mig, ikke? Du skulle rigtig ned til røntgen nu, men vi har ikke rigtig kunne få drengen fra hende. Der er besøg. Hej, Kai. Hej, boy. Vil du være sød og tage Jonas med ud et øjeblik? Kom, Jonas. Ja. Jonas. Det er okay. Det kan du godt. Kom bare ud. Jeg kommer ud. Kom nu. Vi kan finde noget godt til dig. Kom nu, simpelthen. Kom nu. Jonas, det er okay, Jonas. Bare et øjeblik, så kommer du igen, ikke? Har du meldt ham? Det kan jeg ikke. Så har han ingenting. Så er du pæst. Meld ham. Og så tage tilbage til Aarhus. Der er 2 ting, jeg kan huske fra dengang, du boede hjemme hos os. Jeg kan huske dengang Jolly døde, og du trøstede mig og sagde, at vi skulle bære ham ud i haven. Og så ville der komme en engel om natten og tage ham med til verdens ende. Og der ville den vende på os, til vi kom. Og så skulle vi alle sammen være sammen igen. Dig og mig og mor og Jolly. Og det hele skulle blive så godt, så godt, så godt. Og næste morgen, så var den væk. Og ved du hvad? I mange år, så troede jeg faktisk, at vi ville mødes til sidst ved verdens ende. Det næste, jeg kan huske, det er, at du står og sparker mor og hiver hende i hendes arme, og hun skal sige undskyld. Og hun, på det tidspunkt kan hun slet ikke sige noget. Hun skriger, og du bliver bare ved med at sparke. Og jo mere du sparker, jo mere skriger hun. Og det skrig, det er bare sat. Jonas skal ikke tilbage til Lars. Vil du tage dig af ham, mens jeg ligger her? Indtil jeg kommer ud? Selvfølgelig. Vil du det? Hvad skal vi nu? Nu tager vi hjem til mig. Vi må sgu da gøre noget. Måske er han død. Op, mand. Hvis han har lyst til at dø, så lad ham da dø i fred. Det mener du ikke. Kan du kraftedeme tro, jeg gør? Hvis folk har lyst til at leve eller dø, så er det deres egen sag. Han er sgu da ikke død. Det ved du da ikke. Kan du ikke huske ham, den gamle nede ved Carsten? Ja, ham fandt de først, da han var begyndt at rådne, ikke? Connie, giv mig lige en 100 kroner. Hvorfor det? Giv mig 100 kroner, synes- Connie. Men ved du hvad? Du og jeg skal vi ikke gå Hvad skal du bruge dem til? Jeg ved. Ej, Stig, mand, det... Hold nu kæft, Connie, ikke? Jamen, så får vi bare ikke noget mad i aften. Det kan jeg også... Hold nu kæft, Connie, ikke, sagde jeg. Mad. Det er da ligegyldigt med det mad der, ikke? Jeg vil ikke gøre det. Så ved jeg godt, hvordan det skal. Du bliver lige her. Hvor er min kone henne? Hvad fanden laver du her? Jeg vil bare gerne vide, hvor min kone er henne. Og det ved du godt. Fortæl mig, hvor hun er henne.
Hvad fanden bilder du dig af? Det rager ikke dig. Jeg vil bare gerne vide, hvor min kone er henne. Hvor hun er henne. Du ved, hvor hun er henne, ikke? Fortæl det nu til mig. Kom nu, jeg spørger dig om noget. Jeg vil bare gerne vide, hvor min kone er henne, ikke? Undskyld, kan du høre, hvad jeg siger? Jeg vil have fat i min kone. Jeg skal bruge min kone nu. Du kommer sgu da aldrig tilbage til dig. Din kujon. Du får da bare lov at sidde og rådne op i dit eget bræk. Hvem er det, Kaj? Jonas, bliv derude. Jonas? Hvad fanden laver du, mand? Jonas, løb! Luk op for helvede! Jonas! Jonas, løb så! Mand! Luk op for helvede! Og så op for... Satan! Ja, for helvede! Og satan! Og helvede! Den her, Jonas. Ja! Hvor skal vi hen? Tiger stille, Jonas. Jeg vil hen til min mor. Men din mor på hospitalet, der kan du ikke komme hen nu. Hold kæft, hvor har du været henne? Jeg vil hen til min far. Din far? Hvad fanden sker der, Kaj? Jeg vil hjem til min far. Jonas, hold op. Du er dum. Jeg vil altså hjem til min far. Ved du hvad? Din far har lige slået din mor halvt ihjel, så ham skal du i hvert fald ikke hen til. Er det forstået? Er du bange? Nej, tænker bare. Hvad gør vi nu? Nu går vi lidt rundt, og så er vi hjem igen. Jeg er tørstig. Du må lige vente lidt. Jeg skal lige på toilettet. Nej, du skal ikke. Du bare blive siddende her og vente. Så vi kommer lige om lidt. Hvad fanden er du gang i? Stop lige det der. Du følger med. Kom, den er var. Kaj! Har du set en, der hedder Kaj? Jeg så mig ikke. Hvor ser Kaj ud? Han er sådan en med koppertbukser, og så har han rynker i huden, og så lugter han øl. Jeg har du slet ingen anelse om, hvor han gik hen?
Han sagde, han gik ned på toilettet. Så må vi her se, hvad det er. Eh? Hallo? Er der nogen her, som hedder Kai? Nej. Jeg tror desværre ikke, han er hjemme, men... Du har ikke set som en lille dreng på 6 år, vel? Lyst over. Jeg vil gerne have efterlyst en dreng, som hedder Jonas. Han er cirka så... Vi bringer en efterløsning. Det drejer sig om den 6-årige Jonas Beckmann Larsen, der er blevet væk. Jonas har lyst til højbukser på, men hånd til en lille jakke. Jonas er cirka 130. Hej, Jonas. Du løg. Du er slet ikke nede på toilettet. Manden sagde selv, du ikke var der. Det må du undskylde. Jeg fandt den her. Så tager hun den med hjem, og så viser det sig, at hele hendes hus, det er bygget af slik. Bare slik af marsbar og pandekager og vingummi, og så lukker hun dem ind i huset. Og så smækker hun døren, og så sætter hun den. Det er politiet. Luk op. Kan du se noget her? Jonas bliver her. Nej. Det er politiet. Luk op. Altså, jeg har været tidligere, og der var ikke noget lys. Jeg ved, han er derinde. Der er lys derinde nu, så han må være der. Hvem er det? Godt. Vi rekvirerer en låsmed. Nu her, det tager 10 minutter. Det er det, Jonas. Men jeg får lige over stationen. En kvartal. Vi kan godt rekvirere en låsmed. Jonas, kom, du skal lige have den her vogn. Vi skal lige afsted. Så kan du ned og stå her. Kom så, Jonas. Ja, godt fast. Ja. ये पागल पैदाइशी आतंकवादी नहीं है 1984 में पंजाब के गांव खेमकरण में Bare roligt, vi gør ikke noget. Vi skal bare igennem. Der står et par forbrydere med pistoler uden for vores dør. De skyder os alle sammen, hvis I er helt stille. Helt stille. Jeg skal altså tisse. Nu? Ja, jeg skal altså tisse nu. Okay, så gå herud. Hallo? Det er politiet. Jonas, kom!
shit. Hvad sker der? Jeg stikker der. Har du set Stig? Nej, han er hjemme. Nå. Ja? Det er Kai. Stig, jeg har brug for et sted at være med Jonas et par dage. Stig, fanden, jeg er sgu ked af det for hærs. Det jeg sagde med, at du var en hund, ikke? Altså. Ja, men jeg er ikke nogen hund, vel, Kai? Du skal ikke kalde mig en hund, vel? Nej. Og jeg kan godt være, at jeg henter øl til dig, ikke? Når du beder mig om at hente øl, men jeg er ikke nogen hund. Nej. Du kræfter med så negativ. Hvorfor fanden har du ikke gået ud og taget livet af dig selv? Hva? Du vil jo ikke noget, vel? Du vil jo ikke en skid. Du synes, det hele er pisse ligegyldigt, ikke? Jeg forstår fandme ikke, du ikke har hængt dig selv, mand. Hvorfor går du ikke ud og hænger dig selv, så vi andre kan få lov at være i fred? Stig. Hvis du ikke hjælper mig, så ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal gøre. Nå, der er du. Hold kæft, mand. Der er politi i hele området. Folk, de er totalt op at køre. De tror sgu, du vil slå ungen ihjel. Hvem siger det? Det gør politiet. Og Bo og Carsten, de sagde, at de havde set dig gå herover. Og Bo, hold kæft, man har ikke mange lys i lavkagen på ham. Han ved sgu da godt, at Kai ikke kan slå en flue ud af kurs. Ja, men det må vi jo så bare forklare politiet, ikke, når de kommer. Jeg afleverer ikke Jonas til nogen andet end til liv, det er jeg lovet. Hvad siger du, Jonas? Jeg tror ikke, det bliver hyggeligt. Det har du ikke prøvet før, vel? Skal vi bare se Jonas, så laver vi lige en seng til dig. Så laver vi lige den der. Stig, vi er altså nødt til at få fat i livet. Hun ligger ude på Bispebjerg, ikke? Ja. Hey, Stig. Ja? Tak. Sov du bare, Jonas. Så den her, det er det. Hej, Jonas.
fanden laver der, Kaj? Jeg skulle ikke mærke mine ben. Satan, Kaj. Au! Kaj, hvor er dine piller? Jeg skulle da ikke få luft. Jamen, han skal bare have sine piller. Ring efter en ambulance, Stig. Ja, men han skal lige have sine piller. Ring nu efter en ambulance og hold op med det der. Bare lige have sine... Stig, nu ringer du efter en ambulance. Han skal bare have sine piller. Ja, Dag, det er Stig Jacobsen. Jeg skal bede om en ambulance. Ja, Bøgevej nummer 110. Nej, Bøgevej. Ja, okay. Jeg venter. I kan bare bo i min lejlighed, så... Jeg finder bare noget. Det er okay, Kaj. Det er okay. Jonas og jeg flytter tilbage til Aarhus. Ja, han har... ja, jeg ved ikke... ja, sådan nogle kramper. Ja, hvad fanden skal man kalde sig noget? Hvad så med ham idioten? Altså, nu finder jeg... Det er slut. Jeg har anmeldt ham. Ja, det var Stig Jacobsen. Ja. Det er godt. Ja. Ambulancen kommer lige om lidt. Ja. Går lige derned og henter dem, ikke? Kom, Jonas. Vi går også ned. Skal Kaj bare blive deroppe? Ja. Men kun til i nat. Så kommer der en engel og henter ham. Og tager ham med til verdens ende. Og der vil han vente på os, til vi også engang kommer. Og så skal vi alle sammen være sammen igen. My tomorrow ain't sacred or safe, but still to believe in new beginnings, all that remains. I'll keep myself